Jeg har altså sagt, at jeg ikke gider danse tango. Selvfølgelig, hvad fanden skal du gå ud i det for? Nej. Det er pigerne, der vil. Det er jo dem, der har kløet dernede, ikke? Karl gider heller ikke. Stille! Rolig. Hvad? Det var ikke... Jeg sagde ikke noget. Fortsæt. Godt, Christian. Flot! En frikadelle i en kung fu-dragt. Stop! Hvad sagde du? Det var en joke. En joke? Hvad sagde du? Jeg sagde bare, at det kunne godt være lidt svært at have respekt for en frikadelle i en kung fu-dragt. Ja! Er det sjovt? Altså lidt smagsspørgsmål. Frank, for fanden. 20 armbøjninger. Der er ikke plads til morskab i martial arts. Helt ned. Så. Kom nu, Frank. Sig. 5. Gå. Kom nu. Altså... Nå. Kom nu. Helt. Taxa Mike, prøv lige at fjerne den fod. Hvad sagde du? Sagde du taxa, Mike? Så er du ude i bad. Nu! I andre, ned på maven, 50 armbøjninger. Tak, Frank. Og til tango i går, ja. Nå, hvordan var det? Jamen, det var egentlig ikke så sjovt. Men endnu værre, da vi kommer hjem, så er der lidt erotik i luften. Nå. Der finder jeg ud af, at Mia hun lugter lidt fra tidskolen. Har du nogen erfaring med den slags? Altså, var det laks, eller var det citron? Det var citron. Citron, ja. Med lidt laks i. Alexander, prøv at komme i gang. Altså, det er Franks kærestes tissekone, som lugter lidt sur. Ikke laks 100%, mere citron, men med lidt laks. Og jeg tænker på, det er begyndt at gå til tango, om det er noget med det der danse. Rus. Og det er fint nok. Altså, jeg bare lige vente. Det er Franks kæreste, som de begynder at gå til tango. De begynder at lugte surt fra tidskonen, og så lidt, hvad fanden, om det er normalt, at hvis man... Det kan ikke høre. Bus! Altså, du har jo ikke at putte yoghurt op i fossilet fissen, hvis hun har svamp. Nej, men Det er Franks kærestes tissekone, der lugter surt. Jeg synes, jeg har fået svar på et spørgsmål. Det var sådan mere citron, end det var laks. For det ordnet med det samme, altså det er noget, dværge ikke kan lide. Man går lige i højden. Altså, man bliver simpelthen overvældet af det. Du er simpelthen nødt til at gøre det for Christian. Jeg skal også til Lauter ved weekenden. Ja. Jeg skal have den fod. Nå ja. Jeg skal have den, altså... Ja, selvfølgelig. Det er altså ASAP. Jeg skal have den nu. Ja. Jamen, jeg er på sagen. Godt. Sensei, jeg har taget flødeboller med. Og det har jeg gjort, fordi jeg gerne vil sige undskyld for den fornærmende opførsel, jeg havde sidste gang. Hvorfor tager flødeboller med? Jamen, de smager rigtig godt. De er inden for Sommerbird. Det er de gode inden for Sommerbird. Er det fordi, du mener, at jeg er en flødebolle? Nej. Kalder du mig en flødebolle? Nej, det er fordi, jeg godt kan lide Altså sidste gang var det frikadelle, og nu er det flødebolle. Nej, jeg giver flødeboller som undskyldning. Skal du sige det igen? Hvad? 20. Hvad? Ej, nu er du sgu da en flødebolle. 30 armbøjninger nu! Kom nu, Frank. Vi venter, Frank.